For mig er spørgsmålet egentlig ikke om, hvorvidt stoffer de er fede. For mig er spørgsmålet mere enkelt, om jeg vil leve eller om jeg vil dø. Mit navn er Benjamin. Jeg har i dag været clean i 699 dage fra alkohol og stoffer. I dag bruger min tid på at hjælpe andre unge mennesker, hvor behovet er der. Første gang, jeg prøvede at sniffe kokain, der var jeg 14 år gammel. Der var rigtig mange af mine familiemedlemmer og så videre, der også tog heroin og sådan nogle ting. Så jeg så lidt på det med andre øjne. Altså kokain for mig, det virkede meget, meget spændende, men det virkede ikke farligt, da jeg tænkte over det. Det virkede som noget, det skal sgu prøves. Og så gik der ikke ret lang tid før, jeg havde prøvet det et par gange til, at jeg stod med 400 kroner i hånden, og jeg skulle prøve at gå ind på Istedgade og se, om jeg selv kunne finde ud af at købe det her. Det kunne jeg. Sjovt nok. Jeg havde det nogle gange sådan, at hvis jeg skulle ind og hilse på en kammerat, så gad jeg ikke, hvis jeg ikke havde et gram i lommen. Det gad jeg ikke. Jeg gad ikke nogen mennesker. Jeg skulle sniffe, før jeg skulle alt. Altså, det var til at blive sindssyg af. Jeg var fanget, jeg synes, det var fedt, og... Ja. Fem uger af ugen, 7 dage, der var jeg skæv og stoffer. Stoffer smadrer dig. Altså, det er virkelig ubehageligt. Du spiser ikke nok, du sover ikke. Du er vågen i flere dage ad gangen, og det går bare ned ad bakke. Altså, og du har ikke en anelse omkring, hvad du skal gøre for. Altså, alle de ting, du synes normalt er fede, som at træne og bare tage ud og spise. Det er en by i Rusland. Jeg prøvede at starte på uddannelse, jeg prøvede at starte på arbejde, jeg prøvede at starte i militæret. Lige dårligt gik det hele sådan set, fordi at... Det kunne jeg bare ikke. Jeg havde ikke overskuddet. Altså, jeg kunne ikke. Jeg kunne ikke få det til at hænge sammen. Jeg led af depression, og det skyldte en masse penge, og jeg tjente ingen, og det bare gik ned ad bakke hele tiden. Vendepunktet var for mig, og det er nok det store af dem, at jeg kom i behandling i 5 måneder på Sankt Olofs på Bornholm. De første 2 måneder, de var ikke særlig sjove, da jeg var i behandling, fordi at jeg prøvede at trække mig rigtig meget. Jeg overvejede at skride rigtig mange gange. Så løb jeg ind i nogle dødsfald. Altså, det var faktisk gode kammerater, som at der så åbnede øjnene op for mig og så, hvad det rent faktisk var, det gik ud på, og hvad det var, vi lå og legede med. Det åbnede nogle øjne for mig. Jeg blev spurgt af Ungdommens Røde Kors, om jeg kunne være interesseret i at være mentor for nogle andre unge mennesker, hvor behovet var der, og det havde jeg lyst til. Fordi at jeg synes, at nu var jeg clean, og det gik egentlig ret godt for mig. Og så havde jeg sgu behov for at give det videre. Der er rigtig, rigtig mange unge mennesker, som der ikke aner, hvor de skal gå hen. Hvis vi nu siger, at du sidder og rører bong hver dag, de eneste, du kender, det er nogen, der også rører bong hver dag. Du får måske ikke så meget ud af at sige, hvad det hedder, kan vi ikke stoppe med det her? Jo, det skal vi ikke. Altså, så har man behov for en sparringspartner. Som mentor, der tager jeg ud og mødes med min mentee, og vi kan gå ud og spise, eller vi kan gå en tur, eller whatever. Og så kan han ringe til mig, hvis der er noget. Alle døgnets 24 timer. Så kan jeg fortælle dem, ved hvilken vej man skal gå. Den er eddermame svært at finde selv. Det er helt sikkert. Altså, jeg ville da heller ikke kunne finde ud af mange af de her ting, hvis det ikke var nogen, der hjalp mig. Det er jo ikke fordi, at jeg går forbyder stoffer, for jeg ved godt, de er der. Men jeg synes bare, at folk fortjener at blive informeret omkring, hvad det kan gøre ved jer. Det giver mening for mig at se andre mennesker blive glade igen og få livsgnisten tilbage, når jeg hjælper dem. Jeg har det godt. Jeg synes, at jeg har styr på mit liv. Jeg er under uddannelse, jeg har et arbejde. Jeg har nogle gode mennesker i mit liv, og jeg har en god kontakt til min familie. Og jeg synes, at jeg gør en forskel. Det jeg nok vil sige, inden du vælger at tage det første stof, så skal du gøre op med dig selv, om du er villig til at løbe den risiko, at du smadrer hele dit fucking liv. Så for mig, der er spørgsmålet enkelt. Det er sådan set bare, om jeg vil leve, eller om jeg vil dø. Altså mere er der end ikke det. Det er enkelt.